Har du stoppet dem ind i mine ører, Pia? Det var for, at du skulle gå glip af festen. Hvorfor det? Det var bare fordi, jeg var misundelig over, at jeg ikke var inviteret. Du var ikke misundelig. Du var noget så hundejaloux. Sagde du jaloux? Ja. Hvis du er misundelig, så vil du også gerne til fest. Men hvis du Men hvis du så synes du heller ikke, at jeg skal have lov til at gå til fest, bare fordi du ikke er inviteret. Undskyld.